Ja, der var nok ikke nogen af jer, der havde regnet med nogensinde at skulle se den her serie igen. Men hey, vi er tilbage i Kongen af Premier League. Let's go, kom nu. Jeg vil gerne forsøge at rent faktisk afslutte Kongen af Premier League, fordi det er sådan en ting, hvor det sådan, jeg uploader altid sådan en video en gang om måneden, og så er sådan lidt, jeg skal nok afslutte den, og så gør jeg det aldrig. Så det er planen nu. Vi skal have det gjort, også selvom halvdelen af dem, der startede med at se serien, sikkert ikke engang er investeret i den rigtig længere, fordi jeg har været en idiot og ikke oplevet den, så I'm sorry, det er min fejl. Der er ikke så meget at gøre ved det, andet end bare prøv så godt, jeg kan have få den afsluttet, så det er det, jeg har tænkt mig i hvert fald. Basically, først og fremmest, så optog jeg faktisk en episode for noget tid siden, men den episode, lang historie kort, så var filen corrupted, efter jeg havde optaget med Garsofia. Jeg har ikke ved, hvad det betyder. Det betyder egentlig mere eller mindre, at filen er, for at sige det mildt, den er fucked. Man kan ikke rigtig gøre noget ved den, hvad end det er, om der er noget galt med grafikken, eller om den lagger, eller sådan noget. Det, der så skete ved min, det er simpelthen, at den er basically speedet op med sådan gange 3 igennem hele videoen. Så ja, jeg kan jo sjovt nok ikke rigtig gøre noget ved det, fordi hvis jeg prøver bare, så kan man også sige, okay, jeg kunne bare prøve at slow videoen ned 3 gange. Problemet er, at det kan jeg heller ikke, fordi så bliver det bare fuldstændig laggy. Så basically, den video kan ikke komme ud. Så det jeg i stedet for at gøre, det er egentlig bare at vise jer resultaterne her. Så basically, vi spillede mod Newcastle, vandt 1-0. Spillede mod Arsenal, vandt 6-0. Det var fordi, at jeg havde jo egentlig sagt, at jeg ville spille verdens... Nej, jeg tror det var legendarisk mod de dårlige hold. Og så ville jeg spille verdensklasse mod de svære hold, altså top 6 holdene osv. Så det gjorde jeg. Og så slog jeg Arsenal 6-0, og så var jeg sådan lidt, okay, jeg tror, vi bliver nødt til at spille legendarisk mod dem også. Så ja, det kommer vi til at gøre mod Wolves i FA-Cuppen. Ja, fordi 6-0, det var rimelig vildt. Så lad os bare komme i gang. Holdopstillingen, den har vi altså her. Og vi kan se, at vi har keeper på kassen. Trent, AC, Sumar, Emerson nede i forsvaret, Kante, Shoshino, Loftus-Cheek og Sancho på midtbanen. Og så har vi altså Pulisic og Kai Havertz op foran, som er lidt utraditionelt et eller andet sted. Vores to angriber er ikke engang rigtig sådan, altså, through and through nier. Så det bliver spændende at se, hvordan det kommer til at fungere. Men egentlig så er det bare fordi, at jeg har så mange spillere, der er sådan lige ved at være trætte. Vi kan se, at jeg har nogle af dem inde stadigvæk. Sancho, Havertz osv. Det er derfor, jeg har prøvet at få nogle spillere som Emerson og Loftus-Cheek i stedet for. Det er også derfor, vi stiller med Pulisic og får en i stedet for sådan en som Batshuayi eller Tammy Abraham. Så ja, igen, det er på legendarisk, og det er mod Wolves, som er et godt hold, så det kunne kun blive udfordrende det her, men hey, vi får se, hvad der sker. Fint spil her. Det er faktisk godt spillet, Loftus-Cheek. Første afslutning i kampen. Lige ved at gå ind, sikke en redning. Hold kæft, der kom knald på det spark der fra Loftus-Cheek. Den skal jeg sgu lige have igen. Ydersiden af skøjten der. Dejlig skrue i den også. Måske kommer lidt for tæt på keeperen alligevel, men stadigvæk en fin reaktion, han får lavet der. Fint nok. Prøver Jonsbak efterfølgende. Vi har ikke rigtig mange inden, men den ligger alligevel til den eneste, vi har derinde næsten. Kurt Fumar var det. Får den igen her til Jorginho. Ligger den lige af ned til Sancho. Skal egentlig bare prøve afslutningen der. What? Den gik ind. Lol, jeg troede, den gik så langt forbi den der. Og Jadon Sancho, mine damer og herrer, gør det til 1-0 her. Let's fucking go. Den skal jeg altså lige have en gang til. Lige for den lige lagt ned, jeg tænkte, det bliver for tight, det bliver for tight, men alligevel, nej, den sidder faktisk lige, hvor den skal. 1-0 til os. Ah, det er lækkert. Ja, det er så fedt, det der. Kai Havertz her, godt nok meget plads, men ikke rigtig nok muligheder ellers. Sancho, igen, lad os bare prøve den, Sancho. No fucking way, det der lige skete igen. Oh my god, vi skal bare have Sancho, vi skal have den på kanten af feltet med Sancho hver gang. Indersiden. Op i højre hjørne. Igen. En kopi af det første mål. Altså, nej, hvor sidder den bare lige, hvor den skal. Hold nu kæft. Jeg troede virkelig ikke, at der var en chance for, at den igen. Men jeg kan godt mærke nu, at jeg tror faktisk bare, skal prøve noget oftere, fordi den man kan godt sparke til en bold. Ah, det er skidt. Det er skidt. Der satser jeg alt for offensivt der. Kan han nå at få indlægget ind? Kan han ikke få det hjørnespark i stedet for lige inden første halvleg her? Og spørgsmålet om Jordan, dommeren ikke skulle flytte den af, det synes jeg nok, han skulle, men fair nok, vi forsvarer den alligevel i første omgang. Kan vi få den væk i anden omgang? Han skal ikke ind til en afslutning. Stærkt det der, Sancho. Ikke nok, ej, okay, kunne vi få den væk? Lad os bare flytte væk, tak, endelig får vi flyttet af, okay. Fair play. Stærkt arbejde af Sancho, altså 2 kasser også lige nede og forsvare den sidste chance der til sidst. Og helt ærligt, jeg havde virkelig forventet, at det ville blive sværere, når jeg satte den op på verdensklasse, eller på legendarisk hedder det. Specielt fordi, at jeg virkelig ikke har rørt FIFA
siden min sidste video. Og før det havde jeg ikke rørt FIFA siden min sidste video før det. Så det vil sige, at jeg har spillet sådan FIFA 2 gange på 2 måneder. Så jeg ved ikke, om jeg havde forventet, at jeg ville få meget større udfordring mod dem her. I stedet for har jeg haft en OK chance der, og så 2 kasser med Sancho. Ja, og de er ikke rigtig presset på, så hey. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal gøre ved det. Om det er bare fordi, det er en cupkamp, så de stiller måske ikke med stærkest holdopstilling. Men alligevel, I don't know. Anyways, vi skal have nogle udskiftninger her, og jeg tænker, det er så oplagt at skifte de spillere ud, som er ved at være lidt trætte. Jeg vil gerne have Reece James i stedet for Trent, men jeg tror lige, jeg venter lidt med den, fordi Trent kan godt holde lidt mere endnu. En, der måske ikke kan holde så meget endnu, det er Sancho. Man kan sige, han har gjort sit arbejde, så lad os bare få en spiller som Mount i stedet for, lad os få det overstået hurtigt. Og spørgsmålet er ikke, om vi skulle have Abraham i stedet for Havertz på et tidspunkt, men jeg tror også lige, vi venter lidt endnu, så vi ser lige på det. Ja, det er fornuftigt det her. Ui, lige videre til Mason Mount. Mason Mount lige blevet skiftet ind. Skal vi have en 3-0'er? Tæt på. Så tæt på, vi gør det til 3-0 der. Ej, det er lækkert det der, Jorginho. Hvor er det godt lavet det der. Videre til en Pulisic. Og så skal det være 3-0. Ja tak, og det bliver det også. Jeg er sikker på, at jeg satte den på legendarisk. Nu bliver jeg lidt i tvivl, om jeg satte den på legendarisk. Jeg er 100 på, at jeg havde gjort det. Der må jeg nærmest ind og tjekke min optagelse bagefter. Den stod på legendarisk, inden jeg gik ind i kampen. Hvad sker der her? Altså, Jorginho, perfekt presspil, lægger den af til Harris, og så er Pulisic jo helt fri inden for, at der gør det til 3-0 til os. What? Så bliver vi sgu alligevel lige sat der. Hold, okay, kan vi få lov? Kan vi komme ind på kroppen med ham? Tak. Fik den så blokeret i sidste øjeblik. Det var så deres første chance i kampen. Det er en fin bold i dybden der, og vi får den ikke clearet i første omgang. Kepa med en redning. Og hvad var det? Okay, der var offside der til sidst. Puha. Okay, der var så deres... De har haft 2 chancer lige pludselig. Hvad hedder det? Wolves her, men ikke godt nok igen. Kepa tager den godt nok så lidt risky ud. Jeg ved ikke lige, så tror jeg, at de var offside til sidst, fordi der spiller ud ved... Ude ved baglinjen tager den simpelthen. Jeg aner ikke, hvordan vi ikke kunne få bolden igen der. Jeg synes, de holdt på den i sindssygt lang tid. Holdt godt på den. Fair play for det. Men det giver selvfølgelig lige en perfekt mulighed til at lige lave de 2 sidste udskiftninger her. Tag med Abraham ind i stedet for Havertz og foran. Lad os lige bytte rundt på de 2 også der. Tag med Pulisic, tænker jeg. Og spørgsmålet er, om vi så bare går med Reece James på højre bakken. Det tror jeg, vi gør. Til Mount her. Afslutningen ud fra Mount er lige ved at lave en Jadon Sancho, men bliver altså taget af keeperen. Han har jo ikke helt samme afslutningskraft som Sancho, men stadigvæk et fornuftigt forsøg, også fordi bolden hopper lige ind faktisk, men det bruger han nærmest bare til sin fordel. Godt taget af keeperen endnu en gang. Jamen sparket, spiller den kort til Pulisic, og har faktisk en, vi har en Emerson lige der. Får den over til venstrebenet, bare for det jeg prøvede på. Oh my god, oh my god. What is going on? Hvad sker der lige her? Legit, dude. Sumar med kassen. Lad os bare tage den igen. Jeg prøver at finde over til venstrebenet med hvad hedder det, Emerson. Det gad han ikke rigtigt. Og så Sumar helt fri, hvor han triller den ind over stregen. Dude. Prøv at se, hvor åndssvagt det der ser ud. Og keeperen er... Jeg ved ikke, hvad keeperen laver, to be honest. 4-0 til os. Ej, der bliver vi sat lidt for let der. Vi skal alt holde det rent bord. Come on. Stærkt taget, Kepa. Og vi får den væk. Okay, vi får den væk. Ja, vi bliver sat alt for let. Og Kepa igen med en redning. Og Wolves, der sparker lige i sidenettet. Puha, der troede jeg godt nok lige, at vi ville miste det rent bord. Holder det for nu. Wolves har alligevel lagt pres på det, må jeg så trods alt give dem, men det er selvfølgelig også bare fordi, at vi er foran 4-0 og tager måske lidt for løs på det, så ja. Jeg ved ikke engang, hvor meget tillægsminutter var der. Den bliver fløjt af nu her, når den står på 93. Skal vi ikke bare sige det? Det gør den også. Det er, og vi vinder altså 4-0 mod Wolves. Hvem skulle have troet? Ikke mig. Ikke mig, da jeg satte den på legendarisk, inden jeg gik ind. Vi slog dem. Rimelig fucking overbevisende. Ja, de havde nogle chancer hister her, men igen, det kommer også bare fordi, at vi egentlig tog lidt
stille og roligt på det, når vi kom foran 4-0, og vi kan sige, ja, statsen er sådan okay lige, men igen, det var ikke fordi, at jeg på noget tidspunkt i kampen faktisk ikke følte, at jeg havde fuldstændig styr på dem, så hey, let's go, og vi er faktisk, det betyder også, at vi videre i FA-Cup'en. Let's go. Det er altså fortsat transfervindue her, og vi kan lige se, har modtaget to bud her. Først og fremmest et på Danny Drinkwater. Everton har simpelthen budt 7,8 mil, og jeg har Danny Drinkwater, jeg tror, han var jo lejet ud, da jeg startede karrieren. Og siden jeg kom tilbage til klubben, har jeg faktisk bare sat ham direkte på transferlisten. Ingen planer over ham overhovedet. Så ja, vi accepterer det bare uden nogen som helst tøven der. Så har vi også modtaget et bud på 27,9 mil fra Leicester på Courtois, hvilket det er et godt bud. Og vi kunne investere dem på at få en anden rigtig fantastisk forsvarsspiller også, men jeg har sikkert ikke nogen grund til at begynde på det nu, specielt midt i sæsonen. Jeg vil egentlig bare gerne beholde Thomas, så ja, vi afsår det altså. Så er det blevet transfer deadline day, og ja, altså jeg simulerer bare lige igennem det her, mens jeg sidder og snakker lidt. Jeg modtager endnu et bud på Drinkwater fra FC Porto, 8,5 mil igen. Vi accepterer bare alle bud. Altså, selv hvis der er en klub, der sagde, her, vi vil have Danny Drinkwater, og I kan få et par bananer, så havde jeg sagt, ja tak, jeg fucking elsker bananer. Så hey, vi accepterer egentlig bare samtlige bud, der kommer ind på ham. Simulerer videre her engang. 9 timer tilbage er der nu, og jeg har ikke rigtig nogen planer om at sælge nogen overhovedet faktisk. Eller hvad hedder det, købe nogen overhovedet, og ikke rigtig sælge nogen heller, udover selvfølgelig lige Danny Drinkwater. Vi kan se, tre mails her, okay, nu sker der noget, nu sker der noget. Vi har fået tilbud om leje på Mason Mount. Jeg ved ikke, om de er dumme, Frankfurt, men jeg har ikke tænkt mig at lege Mason Mount ud, fordi jeg er rimelig glad for ham i klubben. Og vi har altså også fået officielt solgt Danny Drinkwater her til Everton for 7,8 mil, og vi har altså fået 6 mil i kassen på det, så fint. I'll take it. Igen, ikke fordi vi skal bruge det på noget som helst. Så har vi modtaget bud på AC her fra Leipzig. 29,4 mil, og jeg kan lige så godt være ærlig her. Jeg kan skide godt lide AC. Han er dansker. Jeg er sjov nok selv dansker. Surprise. Sidder og spiller en Chelsea-karriere som dansker. Selvfølgelig vil du gerne have et AC. Han skal blive i klub og blive en klublegende. Der er ikke så meget at komme efter der. Vi har simpelthen også modtaget bud her på Hector, som også har kontraktudløb snart. Jeg vil dog sige, at Hector er en spiller, som jeg tror, jeg kan tænke tælles på en hånd, hvor mange kampe jeg har brugt ham i hele den sæson indtil videre, så ja, hvis han vil til Swansea City og få noget spilletid, det vil jeg ikke stå i vejen for, så lad os bare, lad os egentlig bare lade ham få det. Van Ginkel, han spiller heller ikke bruger så tit, men når jeg bruger ham, så kører han faktisk rimelig godt. God recessionsspiller, så jeg kan ikke nogen grund til at sælge ham heller, så der takker vi også bare pænt nej til Watford, og så er vi altså halvvejs igennem transfervinduet her til sidst. Jeg må godt nok sige, at de flyver til højre og venstre med tilbud, men igen, der har ikke været en eneste team, der er gået endnu, hvor der ikke er kommet et bud ind. Vi har fået et bud på Sumar, vi har fået et tilbud om leje på Sumar. Altså, I'm so sorry, det kommer ikke, jeg vil ikke af med Sumar. Det kommer bare ikke til at ske. 2 timer tilbage her, får måske et bud igen. Bud på Kante fra Real Madrid. 91 mil. Pænt fucking vanvittigt tilbud, men Kante er alt for god. I'm sorry. Så er det sidste time her, og ingen nye bud, og det vil altså også sige, at vi kan stille og roligt slutte transfervinduet af hermed. 2 spillere, der så går ud, ser det ud til, i hvert fald Danny Drinkwater 100%, men spørgsmålet er så, hvorfor har vi modtaget et bud på, Sumar inden for den sidste time? Det kan jeg jo ikke bruge til noget. What the hell? Og tilbud, stop, Kretaffe, stop med at tilbud om leje på alle vores spillere, det kommer ikke til at ske. Jeg sælger Sumar, I'm sorry. Ellers, spørgsmålet er jo så, om Hector forsvinder, altså skifter klub. Det tror jeg, han gør. Nu får vi at se, hvad der sker. For nu, vi skal egentlig bare ind i en kamp mod Leicester. Holdopstillingen, den har vi her. Vi kører Kepa, Trent, AC, Rüdiger og Telles ned i forsvaret. Fuld styrke dernede. Jeg er kæmpe fan. Kanji, Jorginho og Kursic er også der med på midtbanen sammen med Sancho op på offensiv midtbanen. Og så kører vi altså Havis og Pulisic op foran igen, fordi Pulisic gjorde det fint nok sidste kamp, selvom han ikke er den traditionelle angriber. Jeg har normalt Batshuayi derop, men altså, jeg har ikke noget imod at prøve at give Pulisic flere chancer, så længe han gør det godt, så vi er mere eller mindre i fuld styrke, som vi står lige nu, så ja. Kampen står på legendarisk, er vi enige om det? Super godt. Lad os hoppe ind i kampen. Det er godt spillet i dybden til Jamie Vardy. Oh my god, en bold han får af Tielemans der, mand. Hold nu kæft. Slet ikke tøffe, man er alt for hurtigt Jamie Vardy op foran. 1-0 til Leicester. Skidt start. Det er farligt det der. Har styr på Vardy, skulle lige til at sige. Hold nu kæft, det er tæt på, han gør det til 2-0. Godt spil.
kom nu for helvede. Oh my god, okay, det bliver fløjt til halvdelen af det. Det er godt nok noget af det sløveste spil, jeg længe har set. Det er lige så til sidst der. Det er sådan, at jeg har været, hver gang jeg har prøvet at komme op og få en chance. Det er simpelthen alt for sløveste afleveringer. Og Leicester har sikkert sådan 70% boldbesiddelse sløveste. Det er ligesom at spille en fuldstændighedskamp, det her. Alt de gør Leicester, det er bare at køre den rundt, køre den rundt, køre den rundt, køre den rundt. Og de har deres en mål, så ja, det giver god mening. Fuck, mand. Ikke godt nok det her, ikke godt nok. Der skal ske ændringer. Pulisic fungerer overhovedet ikke op foran i den her kamp her, så vi skal have en Batshuayi i stedet for, og jeg tror, det er det, vi starter med. Fint spil det her. Får den igennem til Jorginho. Hvem har vi inden foran? Det er Batshuayi, så tæt på at udligne, bliver blokeret lige foran ham og prøver ud til et hjørnespark desværre. Spørgsmålet ikke, om Schmeichel har taget den anyways, men stadigvæk fint, vi får vist lidt tænder her. Og spørgsmålet er, om vi skal have lavet udskiftninger. Problemet er, jeg ved ikke engang, hvem vi skulle skifte ind, som kunne gøre det bedre. Faktisk overhovedet ingen idé, så jeg tror faktisk bare, vi fortsætter sådan her. Ej, hvor er det en lækker takling, det der Rüdiger. Kom nu. Så skal vi altså også have den nu, men vi har bare ikke rigtig nogen med. Jorginho kommer her, kan ikke rigtig afslutte, men vi prøver alligevel. Og den ender til en Batshuayi, men bliver blokeret foran ham igen. Oh my days, så tæt på to gange i streg nu. Kommer altså lige ned i sidste øjeblik der. Fucking hell, man. Tæt på. Vi ligger altså pres på nu, og det er egentlig bare nu, vi skal køre på. Og vi er nødt til at lave nogle udskiftninger nu. Vi skal have nogle friske folk igen. Prøv en Hudson-Odoi i stedet for Havertz og... Nej, undskyld. Hudson-Odoi i stedet for Sancho. Så sætter vi så Abraham ind i stedet for foran i stedet for en Kai Havertz. Jeg tænker, det er det, vi gør. Jeg har en sparket. Spiller en kort til Kovacic. Vi har en på kanten af feltet der. Kan jeg se, det er en Jorginho. Lægger ned til Hudson-Odoi. Lad os bare prøve den. Første afslutning Hudson-Odoi. Ja, det er ikke godt nok. Det her, det kunne godt ligne noget, der blev sidste chance. Batshuayi her. Sagen tager med Abraham i dybden. Finder ham ikke i første omgang. Kører videre på den. Se, hvorfor er det, at der ikke er flere spilmuligheder der? Det er simpelthen for dårligt, altså. Taber 1-0 til Leicester her. Oh my fucking god, altså. Hvor er det frustrerende at spille. Problemet er ikke, det er det, man får med ved at spille på verdensklasse. Det er, at... Igen, det er jo udfordrende nok, og jeg har mine chancer sådan en gang imellem, men hold kæft for, at de effektive Leicester. Altså, de har legit én chance i hele kampen, som de scorer på. Hvad gør de efter den? Stiller sig ned, og når hver gang de har bolden, så kører de den faktisk bare rundt. Det er min egen skyld, at de brænder på, eller de scorer deres første mål der. Hvad hedder det? Ja, I kan se på chancen der tydeligt. Jeg ved godt, var de havde en anden chance, men begge chancer, jeg giver væk, er egentlig bare mig, der booster op med forsvaret. Simpelthen for dumt, og det er en rigtig dårlig vane. Og den vender man kun af med ved at spille noget mere, så hey, taber 0 til Leicester her. Det er ikke fordi, det var vanvittigt ufortjent, men ja, de var bare for effektive, og jeg skal virkelig have arbejdet på det. Også fordi, at hvis jeg satte dem på verdensklasse, så havde jeg slået dem sådan 5-0. Så jeg vil gerne fortsætte på legendarisk. Jeg skal bare lige have knækket koden til den. Men hey, well, sådan er det. Du kan ikke vinde hver kamp, desværre. Så der med at prøve mit bedste. Vi kan se, at næste kamp er sindssygt vigtigt, dude. Vi har United på hjemmebane. Først og fremmest skal vi have taget revanche, fordi det var det første hold, vi tabte til i allerførste kamp i sæsonen. Selvfølgelig både i real life, men også her i karrieren. Og vi kan også se tabellen. Den er... så latterligt tæt op foran her. Faktisk virkelig skidt, vi taber til Leicester, der har 38 point. Det er vildt nok alligevel. De er så langt bag top 6 generelt. United har altså 54, Spurs 54, Arsenal 55, os 55, og så har vi Liverpool 58 og City på 60. Så det er vanvittigt tæt. Det er 6 point, der adskiller førstepladsen til 6. pladsen, så vi skal slå United næste kamp. Men for nu, så var det så det for den her episode her. Næste episode igen. I kan forvente, den kommer snart. Jeg kan ikke give et præcist tidspunkt endnu, men forhåbentlig inden at der er gået 2 måneder, ligesom der er gjort med den her og den sidste episode af Kongen af Premier League. Ja. Anyways, man. Det var det for den her video her. Hvis jeg har nyt videoen, så glem en like at gå ned og smid like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.